skulle gang i opstarten til sæsonen 14-15. Hvad skal I bruge den her opstart på? Jamen, det skal vi bruge på mange ting. Altså, det er klart, vi har jo noget fysisk, vi skal forberede. Spillerne skal sådan være fit for fight rent fysisk. Og så er det klart, så er der nogle taktiske ting, som vi gerne vil prøve at se, om vi kan forbedre lidt i forhold til sidste sæson. Der kommer nogle nye spillere, forhåbentlig i hvert fald på et tidspunkt, som skal spilles lidt ind i den måde, vi spiller på. Så det er sådan lidt af hvert, men der er nok at se til. Sidste sæson snakkede du meget om, at I gerne ville blive bedre til at lave mål. Det var meget det, I havde fokus på i opstarten. Hvad skal være fokus her i den her opstart? Ja, men altså, i forhold til vores boldbesiddelse, så er det egentlig lidt det samme. Altså, jeg synes, vi fik taget hul på nogle ting sidste år, men jeg synes ikke, at vi fik det til at sidde 100% i skabet. Så vi skal arbejde videre med vores boldbesiddelse, evnen til at kontrollere en kamp, skabe chancer mod etableret forsvar. Så vi gerne lægge noget på de fysiske. Vi synes, vi lærte nogle ting, da vi var ude at spille mod nogle af de europæiske kampe, hvor vi så en modstander, som var bedre fysiologisk, end vi var. Der vil vi gerne lægge nogle ting på omkring noget sprintudholdenhed. Så det er nogle af fokuspunkterne. Og forventningerne til den her sæson, hvad kan vi forvente af jer? Ja, det ved vi, når vi kender truppen. Det er jo det kedelige svar. Men det er klart, at vi har jo meldt ud, at vi har store ambitioner. Det har vi sådan set stadigvæk. Vi vil gerne klare os godt i Europa. Vi vil gerne kunne komme i top 6 i Superligaen. Det kræver en god trup. Vi synes, vi har en god trup allerede, men vi er også ambitiøse i forhold til det, vi skal ind i det her transfervindue. Så når vi kender den endelige trup, så kan vi sige noget mere om det. Men det, vi i hvert fald kan melde ud, det er, at vi går ambitiøst ind i sæsonen og går ambitiøst ind i transfervinduet. Og når transfervinduet så er slut, og spillerne er henne, hvad kan man sådan forvente, at målsætningen for næste sæson det skal være? Jamen det er, at vi kan blande os i den bedste halvdel i Superligaen, og det kan jo så være lige fra nummer 6 til nummer noget andet højere op. Mange tak.